Nicolaj Vande, lige bliver til en anden plads her ved DM i linjeløb. Prøv lige at sætte nogle ord på, hvordan du har det lige nu. Jeg er mega tilfreds. Jeg er jo kun førsteårs, så jeg er et år endnu, så jeg er tilfreds. Og prøv lige at sætte nogle ord på finalen herinde. Dig og Carl Frederik Bevort kommer afsted. Hvordan oplever du hele den her situation? Altså, en af vores rytter, Christian Egholm, han styrter ud mod sidste omgang, og så skal vi til at lukke hullet, og så da det bliver lukket, så går den i stå, så kører Carl, og så er jeg hurtigt til at reagere, og så er jeg med på en hjul, og så kører vi altså bare væk. Og hvordan ser du finalen her med dig og Bevort? Fungerer samarbejdet, eller fik du ført for meget, eller hvordan ser du på det? Jeg førte næsten ingenting. Det var ham, der tog det store arbejde. Det var sådan nogle alibiføringer, hvis jeg var oppe at føre. Men så op ad bakken, så trædede han til, og så eksploderede jeg bare. Han var den stærkeste i dag. Og ude på ruten, I var med i det meste, som vi kunne høre på meldingerne herinde i målområdet. Hvordan synes du, I lykkedes med jeres taktik på NBV, Carl Ras? Jeg synes, den fungerede fint nok. Vi får en mand med i det første udbrud, der kører, og vi sidder ofte i overtal, i hvert fald i de grupper, der bliver samlet. Og så får vi også en mand med til sidst. Desværre så styrter han, og så sidder jeg så med i finalen, og så bliver det kun til en anden plads, men vi er tilfredse. Og I ender på podiet både på enkeltstarten og i dag. Desværre ikke på det øverste podie for jer. Prøv lige at sætte nogle ord på, hvad det har været for en DM-weekend for jer på NBV, Carl Ras. Jeg synes, det har været en god DM-weekend. Vi havde lidt, der var lidt problemer på enkeltstarten. Han tabte kæden op ad bakken, og så i dag synes jeg egentlig også, det er gået fint. Vi kører for at vinde, men en anden plads, det synes jeg også er okay. Tusind tak, Nicolaj. Tillykke med sølvmedaljen.